egentlig tænkt godt, hvad advent det var for noget. Okay, advent, det er søndagen, hvor min mor og far, de tit har tømmermænd, og så skal de bare kaste op. Når jeg så kommer ud på toilettet, så sidder min mor med hovedet ned i toilettet, og så råber jeg til min mor, mor, jeg skal lave pølser, men så råber min mor bare tilbage til mig, advent. Så når min mor, hende har kastet op 4 gange, så er det jul, og det er det, som er advent.